Nu endelig er drømmen gået i opfyldelse. It's my great pleasure to welcome you to our home. This will be our home. I dag kan vi alle nyde resultatet af indsatsen fra de mange, der har gjort sig umage med at skabe denne unikke bygning. Mærstårnet er et fyrtårn, der kan ses langt væk. Men modsat traditionelle fyrtårn, som man skal sejle langt udenom, så vil dette fyrtårn have en tiltrækningskraft på internationale talenter og forskerstjerner. Skabt af en bygning, der muliggør kommunikation på tværs af grænser og faglige skel, og som kan skabe rum til fremtidens opdagelser. Det vil tiltrække udenlandsk talent til Danmark og hjælpe Danmark med at blive endnu bedre til at bedrive verdensførende sundhedsvidenskabelig forskning. Den vil få stor betydning for den behandling, vi i regionerne tilbyder patienterne i de kommende år. Det er et skridt på vejen til, at København fortsat kan være en af verdens bedste byer at bo og leve i. Vi vil forstå, vi vil forandre, vi vil gøre godt. Og netop det er tårnet vores symbol på. Jeg tror, at Mærstårnet vil inspirere til få og sjældne øjeblikke, som vil lyse op i natten og i eftertiden. Sundhedsvidenskab handler om dyb respekt for livet her på jorden, om menneskenes chancer for at leve gode, sunde liv. Vi i fondens bestyrelse tillader os på denne festdag at være både stolte over og glade for at have kunnet bidrage til at styrke dansk sundhedsvidenskab. Hjerteligt tillykke til Københavns Universitet og det sundhedsvidenskabelige fakultet. Tak.